Så er jeg på Bogø. Det er så i dag, jeg vil gøre tredje forsøg med at fange med den her testfarve, der er sort på maven og hvid på ryggen. Lidt den omvendte verden, men lad os se, om vi ikke kan fange en havre eller to. Jeg tror på stedet her, der er meget dybt vand og god strøm her. Jeg står her ved det første rev, jeg lige skal til at prøve. Så lad os se. Jeg stopper lige kameraet ind til jeg måske har en følger eller et hug eller et eller andet, eller eventuelt en fisk, der hopper på. Jeg har en lang dag fisk foran mig nu, så jeg vil godt lige have lidt på video til den tid. Så. Så var der noget på vortmålen. Den første fisk på den. Det er fedt. En fisk på en, gætter på en 45 eller sådan noget.
Hvad skal du af? Nej. Ser ud til den klaren. Fedt, mand. Så virker den. Lad os se, om der ikke er en mere. Der var en lille fyr der. Nå, de små kan jo godt lide wobler. Så var der en. Det er ikke noget stort. Men den er der. Det er vist bare en bitte fyr. Nå, den vil så have fluen. Lad den lige synge et par sekunder. Der er rigtig dybt lige herude foran. Ui, der var en mere. Den er også taget wobleren. Men en bitte en. Oh. Der er godt med fisk lige her.
Hvor var det der med en mere? Der var lige noget i overfladen derude. Prøv lige en gang til. Prøv lige at køre den lidt langsomt og se om den kan få fat i den der. Skal den komme nu? Nå. Så får den lige en gang hurtig indspænding her, selvom den ikke har tricket den. Nej, den får jeg nok ikke. Der er noget galt her. Snørbånd. Øst, der var en der. Se. Så. Ja! Det var ikke så. Den hoppede af. Den kunne man se i overfladen. Ui! Den er fin, den der! Jeg tror, den er lidt større. Hold op! Den har taget wobleren. Fedt, mand! Går lige lidt herud. Det er en fin fisk.
skal vi ikke se, om jeg lige kan få den ind her. Rolig. En fisk. Kom så. Ved den ikke? Sådan. Den virker, den her. Med sort mave og hvid ryg. Tak for kaffe, mand. Ej, den ruller. Hold op. Åh. Det er en fin fisk, godt. Den har taget wobleren, kan jeg se. Ej, den er fin. Ah, den ser fin ud, den her. Men den ruller godt nok. Arh, lad nu være med det der. Arh. Så fin. Øj. Den går alt. Den har vist været på før. Tak for kaffe, den er god. Den kommer med mig hjem. Hold op. Ej. Holy. Fuck, man. Kæft, den er stor. Det er faktisk helt ud. Skal jeg for det? Heller lige finde. Jeg ved godt, det lyder ondt, så hedder man. Hvor fanden blev kronen gik sgu da? Nå. Wow.
Sikke en fisk. Det var sgu en fin havre, det der. Hold op. Nå, hvor lang er den mund? Ej, lad os se her. Fedt, mand. Hold op. Det var stor. Nå, det ligner bare kort. Og skal jeg da lige love for, at den her wobbler, den fik vist, hvad den kan. Nå. Det ved den ikke.